Hey alle sammen, det er den Mandial her, og velkommen tilbage til endnu en super fed video lige om min kanal. Og ja, baby, i dag skal vi rent faktisk spille Roblox. Det har vi aldrig spillet før på kanalen. Ej, det gas. Vi skal kigge på den nyeste opdatering af Ice Cream Simulator. Og der er rent faktisk kommet hatte. Lad os prøve at se, hvad kan man få for nogle hatte? Er det hattedalen det her, eller hvad? Okay. Der er 10k gems, der er 200.000 gems, så kan vi købe en mythical hat. Har vi gems? Er det dem der er gems? Lad os lige prøve at se. Aha. Altså, det kan vi hurtigt finde ud af. Den her over 25.000 gems, er dem her? Det er bare dem her. Okay, vi køber en hat her. Vi fik en partygiraf-hat. Okay, mand. Lad os lige prøve at se her. Hvad gør den? 0,4 leg speed. Okay, equip. Så er vi den på. Så er vi den hat, ikke? Okay. Oh my god. Okay. Det går meget hurtigere med leg speed nu. Wow. Det er jo sindssygt det der. Prøv lige at se her. Det er jo en bilhat den der. Damn. Prøv lige at se, mand. Nu skal vi have nogle tokens. Og jeg tror det bedste sted vi kunne tage tokens var det Halloween herovre. Jeg tror det var derovre. Det var der vi kunne sælge for at få tokens. Det gør vi lige. Åh ja. Går vi lige ind her. Jeg er sikker på det bliver godt det hele alligevel. Vi også tilgå at have det herindefra? Det kan vi sikkert ikke, men det kunne være nice, hvis vi kunne. Stor fan. Jeg elsker min giraffat. Det er den fedeste hat nogensinde. Jeg elsker min giraffat. Okay, choke. Det er den der, ikke? Nej, okay, det var den forkerte. Dammit, okay. Vi slikker lige videre her. Det er den vilde giraffman her. Vi får 700. Åh, prøv lige at se, mand. Den er fuldstændig sindssygt, den her hat, mand. Prøv lige at se her, mand. Giraffaten for vild. Prøv lige at se, hvor det er giraffat. Holy scooper. Vi er begge to holy scooper. Damn. Skal du ikke have en hat, min ven, eller hvad? Har du bedre pet end mig? Godt, at du har bedre pet end mig. Jeg skal også have bedre pet. Jeg skal også have pet. Så har vi 1 million. Det skulle være rigeligt til at købe en hat, tænker jeg. Godt. Så skal vi altså over have nogle hatte nu. Fordi med sådan en hat der, ikke, så kan man altså bare blive mega OP. Den her hat, den er fuldstændig sindssyg. Den er for god. Altså, vi kan få sindssygt hurtige ting nu med den her. Nu går vi lige ind i hatteshoppen her. 200.000 gems for en mythical hat. Kom så! Okay, tasteless top hat. Ja, hvad kan den? 0,75. Equip 2. Kan man have 2 hatte på en gang? Lad os prøve at se. Vi har muligvis vundet spillet nu. Bare lad os se, hvor hurtigt det går, mand. Damn. Ja. Det er en fin giraffhat vi har. Lad os prøve at købe en mere. Lad os se. Vi skal have de bedste hatte i spillet. Silver King of the Night. Hvad kan den? Okay, tydeligvis bedre end den vi har herovre, ikke? Så den her. Vi sælger giraffen. Så tager vi den her på. Ja. Yeah. Så har vi Silver King hatten nu. Det går muligvis hurtigt lige nu. Vi kan fylde vores taske op i løbet af 0,5 simpelthen. Oh my god, man. Okay, vi er simpelthen nødt til... Nu er vi nødt til at købe en bedre taske. Det er helt sikkert, man. Lad os lige prøve at se, hvad er den bedste taske, vi kan købe? Fordi vi skal prøve at se, hvor hurtigt vi kan fylde en taske op. Altså, hvis vi kan fylde den op i løbet af nogle sekunder, det vil være for sindssygt. Lad os se. Cones. Cherry Blast, den koster... Der skal vi have en masse rebuffs. Okay. Okay, masser af rebuffs skal man have. Den her, den koster mønter. Midnight, okay. Okay, lad os prøve at sælge her. Hvis man bare det normale, man skal sælge til her. Nu har vi 2,3 billioner. Sikkert også milliarder på dansk. Lad os prøve at se. Den der, der skal vi have virkelig mange. Det er den, vi har. Den næste, den koster... Oh my god, man. Oh my god. Der skal altså mange til. Vi kan også bare lave en masse rebuffs. Aha. Skal vi egentlig bare stå her, så kan vi rebuff hele tiden. Det var 70 rebuffs. Det var 80. Det var 90. Og det var rebuff 100. Så nu har vi 100 rebuffs. Okay. Hvor hurtigt kan vi fylde den her taske op nu? Ja, rimelig hurtigt vil jeg sige. Rimelig hurtigt. Jeg tror ikke, vi får nogen sådan bedre taske sådan lige med det samme. Men det vi kan gøre, vi kan jo... Prøv at købe nogle bedre hatte.
tænker, det... Altså, hatte, det kan man altid bruge til et eller andet, ikke? Det kan man altid bruge. Vi skal have nogle bedre hatte. Spørgsmålet er nu, om vi kan få det bedste pet sådan rimelig hurtigt. Det synes jeg faktisk, vi skal undersøge. Vi har 150.000 i vores... Wow. Vi skal lige prøve at se. Hvad er det bedste pet, vi kan købe? Fordi det her er glemt siden sidst. Men vi er nødt til at undersøge, hvad det bedste pet er. Fordi lige nu, der har vi en enestående mulighed for at gøre det godt. Lad os prøve at se. Vi skal have pets. Lige nu har vi... Jeg har glemt, hvad for et pet er det, vi har. Vi har sådan en spøgelse med en is. Okay. Og isen, det er dens mad. Der er ikke kommet noget bedre mad, vel? Der er rent faktisk kommet noget bedre mad. Okay, man. Den der. Den koster 3... Jeg skal have 2 millioner gems mere for at købe den her. Okay, man. Very nice. Vi starter med nogle pets. Den vi har, det er ghosty formentlig. Det er den vi har, okay. Næste koster 60 millioner. Og det er tokens. Okay, let's go. Vi sælger tokens nu. Eller vi sælger så for tokens. Vi skal have de bedste pets, det er 100p. Dem vi lige kan få. Det er selvfølgelig forkert, vi fik gems i stedet for. Rip Alien Gaming, så noget så simpelt som det kan han ikke finde ud af, åbenbart. Gør vi lige sådan her, står vi her. Okay, vi rent faktisk købe den bedste af dem her, den køber lige. Equip, okay. Så lige nu har vi den bedste pet food. Så det vi mangler, at vi skal have et bedre pet. Jeg kan godt købe et pet, der allerede er lidt bedre, men... jeg vil gerne have noget, der er sådan markant bedre, lad mig sige det sådan. Vi har 110 millioner tokens lige nu. Det vi kunne kigge på, det er... Jeg tror, der er et, der koster 100... Det her koster... Unicorn kan vi købe, det koster 100 millioner. Så der er til 5... har jeg misforstået noget, eller hvad? Buy, 15... 60... Tror jeg må kigge forkert. Den her, den koster 200 skue. Plus 200... Kigger jeg forkert, eller hvad? Frosty vi har, ikke? Den koster 60 millioner, den der. Den her, den koster 90. Det har vi. 100. Okay, den koster 100 millioner. Den har 52 scoops. Okay. Hvad så alt det hernede? 60 millioner for 200 scoops. Så de hernede, det er for... I don't know. Jeg tager unicorn her, ikke? Køber unicorn, ikke? Lad os lige prøve at level den lidt op, ikke? Den skal levels op. Hvis den ikke vil level op, så kommer vi ikke til... at få mere ud af det, end vi gjorde før. Okay, lad os prøve at se. Det går rimelig hurtigt. Hvad level er den nu? Den er level 20 allerede. Fedt, mander! Den skal bare være mega højt level, den her. Og så skal vi over have en top hat. Jeg tror, vi skal over og købe os en hat lige om lidt. Ja. Det skal nok blive godt, det her, mand. Det skal nok blive kongegodt, vi sælger lige her. Sådan der. 2,04 billiarder. Okay. Fair nok. Vi tager til main-området, fordi vi skal over og købe nogle bedre hatte. Vi har trods alt 3 millioner, vi skal brænde af på hatte. Vi er nødt til at have de bedste hatte i spillet. Vi er nødt til at have de bedste hatte, og så bliver vi aldrig nogensinde bedste til Ice Cream Simulator. Det er jo 100p. Lad os prøve at se. Kører vi her. Bye. Mhm. Steampunk Samurai Hat. Hvad kan det? Lad os prøve at se her. Gør det væk, tak. Okay, ja. Den her, den har 0,73 leak speed. Så den er faktisk lidt bedre end den der. Så den her equipper vi som nummer 1. Og den her sælger vi så. Okay, så lige nu er Tasteless Top Hat, det er den bedste, vi har lige nu. Vi køber en mere. Vi skal have en, der er totalt rare. Emo King. Den er 7, det er den bedste, vi har. Okay, så lige nu er steampunken den dårligste, der er. Okay. Sælger vi den. Kører vi igen. Det er vildt, mand. Kan vi få noget, der er bedre? Mr. Fancy Skeleton. Og den må være god. 0,79, okay. Så nu er Tasteless Top Hat den dårligste, vi har. Den der sætter vi så på som nummer 2. Yeah. Fedt, mand. Emo King, den har vi. Ja, den har vi haft. Den ved vi ikke er bedre. Den ved vi også ikke er bedre.
er... Overseers Eye, den ser fed ud. 0,78. Så den er altså lige bedre end Emo King hatten, den der. Oh yes. Oh yes. Så nu sælger vi Emo King hat. Emo King hat. Og vi sælger Silver King of the Night. Yeah. Prøv at se, vi er bare totalt Jacksepticeye lige nu eller sådan noget. Okay, vi køber igen. Lad os se, hvad får vi. Tasteless Top Hat, den ved vi ikke er bedre end dem, vi har. Okay, vi køber igen. Kom så. Zombie Doge. Åh. Oh, 76. Den er desværre ikke bedre end dem, vi har. Okay, men den er rimelig cool. Den er rimelig cool, må vi sige. Ja. Yeah. Emo King, den har vi. Den er ikke bedre end dem her. Overseers Eye. Var det den bedste, vi havde? Lad os lige prøve at se. Nej, okay, det var det ikke. Nu har vi to Overseers Eye. Vi skal have mere. Vi skal have vildere ting. Samurai, den har vi også. Den ved vi ikke, den ved vi ikke bedre end dem, vi har. Okay, fik vi den igen. Vi skal have, vi skal have flere pets. Amazing Pinstripe Hat. Lad os se. 0,74. Okay. Vi sælger lige dem, som vi ved er dårlige. Det er. Vi kan købe to hatte mere. Og så skal vi have fyldt op igen. Lad os prøve her. 200.000. Prøver vi. Emo King. Næh. Kom så. Tasteless Top Hat. Okay. Så lige nu har vi de bedste, vi overhovedet kan få lige nu. Slaget mig også hurtigt med den her, skal jeg helt til at sige. Damn! Vi har 150.000 herovre. Vi skal have nogle flere. Jeg tror, vi skal over have et bedre pet. Kunne vi få et bedre pet overhovedet? Der var nogen, der var højere levels, men de virkede, som de var sådan lige en tand dyrere. Lad os lige prøve at gå over og kigge en gang her. Oh yeah, baby! Så vi skal sælge for tokens. Det er dem, vi skal have lige nu. Lad os prøve at se. Tokens ved Mad Prince. Så er vi 45 millioner. Okay. Lad os se. Pets. Vi kommer herned, ikke? Så skal vi op på billiarder tokens. Den der, den er lige så god som den, vi har. Nej, det er faktisk lidt bedre. Den, vi har, giver 250 scoops. Så vi skal næsten op i den her på 375 millioner, før det kan betale sig, ikke? Damn, der er så lang vej der. Altså, jeg har næsten råd til et markant bedre pet, end det vi har. Vi skal have 375 millioner tokens, og det har vi altså næsten. Prøv at se her. Vi er meget, meget tæt på at være i mål her. Og vi er mål. Yeah! Så nu køber vi altså et bedre pet. Lad os prøve at se her. Det er det her hverdagspettet. Det giver 325 scoops. Så det equipper vi nu. Og det vi så skal nu, vi skal sørge for at level det op hurtigt. Prøv at se her. Yeah! Fordi så kan vi altså få sindssygt mange lækre ting her. Nu skal jeg bare se. Nu skylder vi os lige over at købe nogle bedre hatte, fordi det kunne være, at vi kunne få en hat, der var lidt bedre end den, vi havde. Okay, hattestedet her. Yeah. Så skal vi altså bare have det. 200.000 gems. Here we go. Kom så. Samurai. Be om, vi skal have en, der er endnu bedre. Og ham der har også den samme hat på som mig. Zombie Doge. Den ved vi, den er ikke bedre end den, vi har. Godt ved, vi har en. Cookie Clicker Crown. Kun 0,72. Dammit. Vi skal have noget, der er vi skal have noget, der er på 80 eller over eller sådan noget. Emo King. Jeg tror, vi er ude i sådan noget lige nu, hvor det skal blive sindssygt svært at få noget, der er bedre end det, vi har. Aha. Den har vi også prøvet. Fedoren. Overseers Eye. Den bedste, vi har lige nu, det er den her sådan top hat, ikke? Mr. Fancy Skeleton hatten. Det er den bedste, vi har lige nu. Vi har ikke set noget, der er bedre end den. Okay, vi kan få to gange Mr. Fancy Skeleton på. Det kan jeg måske ikke. Åh, det er fordi, jeg gør det forkert. Okay, der. Så nu har vi to gange dem på. Det er det hurtigste, vi kan få lige nu. Vi åbner videre. Cookie Clicker Crown, den ved vi ikke er bedre. Aha. Overseers Eye, dem har vi nogle stykker af. Vi skal altså over 0,79 speed, før det bliver bedre. Kom så. Overseers Eye, den har vi altså fået nogle gange nu efterhånden. Emo King har vi også fået nogle gange. Vi skal altså virkelig meget højere op lige nu. Damn, meget højere op, tak. Okay. Så vi skal have samlet endnu flere ting nu, før vi overhovedet kan gøre os forhåbninger om, at vi kan få en bedre hat.
Så det jeg gør er, jeg skynder mig ud og sælger en masse af det her is. Og så prøver vi at købe nogle flere hatte, fordi jeg skal se, om vi, måske kan vi finde noget, der er bedre. Det er ikke sikkert, vi kan det. Den er ret fed, den her hat, det vil jeg sige. Den er ret fed. Slet ikke det. Okay, der har vi så fyldt vores taske op allerede. Vildt, mand. Det vi skal have tokens. Nej, vi skal ikke have tokens. Vi skal have den her over. Gems. Yeah. 100 p, mand. Så prøver vi altså igen. Lad os prøve at se her. Vi prøver at købe her igen. Vi skal se, om vi kan få en bedre hat. Zombie Doge. Den har vi desværre. Okay. Så vi skal have den. Vi skal se noget nyt, vi ikke har set før. Tesla's Top Hat. Det var den, vi startede med. Okay. Den ved vi ikke er bedre. Please, kan vi få noget, der er lidt bedre? Det kan godt være, vi har det bedste. Hey, du skal ikke skubbe mig. Jeg er faktisk lige gang med noget her. Jeg er faktisk lige gang med en meget, meget... Lucky Doge. 0,7 lig. Okay. Jeg er faktisk dårligere end Zombie Doge. What? Hvorfor skal det være så svært at få nogen, der er bedre, mand? Det kan godt være, der ikke er nogen, der er bedre. Den har vi også haft. Jeg har haft dem alle sammen, mand. Der må da være nogen, der er bedre. Mr. Fancy Skeleton. Nu har vi altså tre af de bedste hatte, vi overhovedet har set. Altså, jeg klager ikke. Det er da fint at have de bedste hatte. Det er slet ikke det. Men det ville være nice, hvis vi kunne finde noget, der var lidt bedre, ikke? Men det kan godt være, at den er sådan... Hvis der er noget, der er bedre, så kan det være, at det er sådan super, super rare. Altså, virkelig rare hatte. Det kan godt være. Sådan noget med en 0,01% chance for at få den, eller sådan noget. Kan vi jo sagtens. Det kan sagtens være sådan noget. Det vil jeg slet ikke afvise. Lad os prøve at se her. Kom. Yeah. Be om. Jesus Top Hat. Aha. Okay. Vi bliver bare ved, indtil vi ikke har flere penge her. Cookie Clicker Crown, dem har vi. Og hvis vi skal vide, hvor mange hatte vi kan have hernede. Er der sådan en max? Jeg har rigtig mange hatte lige nu. Sådan, jeg er i hvert fald lige solgt, så jeg har min bedste hatte heroppe. Det er meget rart at kunne have dem sådan her. Så bliver far vi ikke sådan fuldstændig vild. Så gør det ikke noget, at vi har en masse hatte her. Godt, lad os prøve at se. Vi er klar til at åbne igen. Vi håber selvfølgelig på noget super lækkert. Cookie Clicker Crown. Det var noget super lækkert. Men det var ikke super lækkert i den forstand, at det var bedre end det, vi havde. Det så bare mums ud. Mums. Kom så. Zombie Doge. Vi skal have noget, der er lidt bedre. Mand. Kom så. Emo King. Aha. Kom så. Nej, vi skal ikke have Zombie Doge. Vi skal have noget, der er meget bedre, mand. God freaking damage. Kom så. Nej. Vi er næsten optaget for de her gems. Lucky Doge har vi. Vi kan købe to gange. Vi kan købe to mere. To mere kan vi købe. Kom så. Jesus Top Hat, den har vi også haft masser af gang. Mr. Fancy Skeleton. Jeg tror, Mr. Fancy Skeleton er den bedste han. Anyways, venner, hvis I nyder det afsnit, fyr et like. Skriv gerne, hvad jeres bedste hat er, om I har fundet noget, der er bedre end den her. Ellers så ses vi bare i en anden super fed video lige på min kanal. Oh yeah, baby.